Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi jo spille, vi skal jo spille Happy Wheels, ikke? Fordi at, det tænker jeg, at det vil være en god idé til, hvad fuck er det? Okay, det er godt nok længe siden, jeg har spillet Happy Wheels, skal jeg se for det hele, men den ven her, den har jeg spillet før. Så stod her, ikke? Og så var boom, og så var Thunderbolt. Og der brækkede jeg lige mine ben. Og der døde de også, mand. Og jeg vil gerne sige undskyld rigtig mange gange for, at der ikke har været uploadet nogle videoer i en måned, 2 måneder snart. Og det er simpelthen fordi, at min computer den har været i stykker, så alt det har været slettet, så alle mine videoer, jeg havde optaget, og alle mine introer, mine outro og sådan noget der, det var jo så også væk. Så jeg tænker, at så kan vi jo bare... Så fik jeg dagen til at lave en ny intro, og så tænkte jeg, at der skal heller ikke gå længere tid, før jeg laver en video, fordi så fucker det hele jo bare op, ikke? Og så, nej, det går bare ikke. Det går bare ikke. Så, det her, det er the video. Det tør så sjovt. Og jeg har nok spillet den her lidt for meget. Få mig fucking væk fra Justin Bieber, mand. Like my watch, real bad, of course. Pokemon. Totally nej, jeg gider. Jeg vil stadig have det i full screen. Og så håber jeg, at I meget godt kunne lide den intro, der var i starten. Fordi det er nemlig den nye intro, jeg kommer til at bruge. Stadigvæk fordi, at at det hele har været slettet. Og jeg har ikke tid på det her, så jeg tror bare, jeg optager indtil jeg gider mere, ikke? Og så sådan det. Okay, space to fly, forward, up, down. Okay, prøver. Jeg læste ikke lige det hele, men jeg ved det. Boom. Fuck yeah, fuck yeah, fuck dem, fuck dem. Fuck, er det egentlig sjovt på den bane her, du kan bare løbe igennem det hele. Okay, du løber bare, så. Prøv at se det her. Wow, hallo, skal vi ikke lave en ny map? Okay, hvad skal vi gøre? Og vi laver en mand, ikke, som løber fuck, man. Prøv lige at se hans ben. Fuck, man. Skal vi tilbage igen nu? Fuck, løb tilbage, mand. Okay, den her vej. Hvad fuck skete der lige der? Det er rimelig godt lavet, det map her, men... Hvad fanden, det er også... pis kedeligt på den anden side, fordi du kan bare løbe igennem det hele. Hvad fuck sker der? Sådan. Okay, GG. Easy. Boy. Jeg prøver nu. Den her, den har jeg prøvet. Den er faktisk sådan okay svær. Den er også god, ikke? Og så... Jeg har... kommet noget epic musik. Dun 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 dun. GG. Ej, hvad fuck laver jeg? Menu. Exit, options, full screen. Ja. Hello. Så prøver vi den bare lige igen. Epic jump. Fuck, det blod der, ikke? Og prøv lige at slappe lidt af. Fanden, jeg kan stadig cykle. Woo! Woo! Det kan godt være, at jeg mister mine arme, ikke? Men jeg kan stadigvæk cykle. Men nu kan jeg så ikke cykle mere. Det er lige meget. Fuck, nu gjorde jeg det igen! tilbage! Full screen! Og vi så lige det blod dernede, tror jeg. Okay, hvad er der mere?
The Hotel. Run Human Run 2. Mountain Temple Run. Taken 3. Limbo. Boss Battle. Okay. Limbo 2. Rope Swing King. Jeg har spillet meget Rope Swing. Hvordan fuck er det nu, man egentlig giver slip? Sæt. Og så... Okay. GG! Okay, prøv at vent. Kan jeg ikke bare gøre sådan der? Jo. Restart, og så... Ja! Fuck, det var egentlig vildt lavet, det der. Ja, det var det sikkert ikke, men det er fucking lang tid siden, jeg spillede det her Rope Swing her, så... Fanden. Nej! Grib fat i en anden ting, mand. Nå. Restart level. Sådan. Nu er vi på den igen, mand. Min arm. Nej. Ej, ved du hvad? For fuck's sake. Og der kommer også til at være et link til dagens kanal i beskrivelsen, fordi at han er fucking awesome, ikke? Og så det kommer der bare til at være. Der er ikke nogen grund, men det kommer der bare til at være, ikke? Og så dagens kanal nede i beskrivelsen. Så gå lige ind og smid et like og fucking, ja. Han er sindssyg, mand. Fuck ja, yeah, kom så. Jeg fik den! Okay. Like, comment, subscribe, så ses vi i næste video. Ej, det var en joke. Hej.